har gjort det godt. Det er med det Gravhold, der bliver ramt lige i hovedet af Christina Christiansen. Det så ikke rart ud. Tak skal du have. De får altså en 2-minutters udvisning. Sanne Madsen for, at han signalerer Dennis Lindhardt, at det er hende, der har skubbet hende. Så er det jo måske det, der gør, at Christina Christiansen rammer Gravhold i hovedet. Lad os lige prøve at se den igen. Det kan man vel ikke sige noget til. Nej, spørgsmålet, hun havde ramt hende alligevel. Det er så det, men skubbet er der i hvert fald. Jeg tror egentlig også, Gravhold er rimelig ligeglad lige nu. Ja. Og den ene eller anden grund, faktum er, at hun har... Det er ikke en sjov position. Men der sker også det, at hvis man kigger lidt i deres historiebøger, så skal vi ikke ret lang tid tilbage, før at Christine Christiansen også ramte Sara Iversen i hovedet i deres Europacup-kamp, og det resulterede altså i gedin blåt øje til Sara Iversen. Ja. Og hun ligger jo med hendes skudafvikling ligger lige den der, og den er jo lidt opadgående, fordi hun kommer med skuddet for lavt leje. Og hun ligger og spiller tæt, så det her, det er risikoen. Det er jo ikke noget, hun gør med vilje. Hun vil jo 10 gange hellere kylde den op i hjørnemål. Ja, så har de altså i den her sæson fået en fuldgod reserve, kan man sige, på stregen. Sara Iversen er en klassestregspiller også, og det så vi altså også i kampen i søndags. De perioder, hun får, det var ikke så meget, for der var Gravhold simpelthen fantastisk spillende. Men når hun kom ind, så scorede hun altså også på de chancer, hun fik. Nej. Den får hun lige i ansigtet. Den er grim, den der. Ja, den var virkelig, virkelig grim. Der. Og Gravhold appellerer for, at hun bliver skubbet. Og det vil jeg sige, det gør hun også. Ja, det er sådan en, der er rigtig, rigtig grim. Og man kan se, at hun får lidt skub ind i situationen der og bliver ramt lige i hovedet. Au. Jeg håber, det ikke er noget alvorligt for Gravhold.